Her på Living IT Lab har vi leget lidt med Siri på dansk i dag. Og en ting, som hun kan hjælpe os med, det er for eksempel, hvad jeg skal i løbet af dagen. Så nu spørger jeg, læs mine påmindelser for i dag. Søg efter påmindelser, som forfalder i dag. Jeg har fundet 9 påmindelser. Den første er i dag kl. 6:30. Stå op. Den anden er i dag kl. 6:40. I bad. Den tredje er i dag kl. 7:00. Spise morgenmad. Skal jeg læse resten? Ja. Den næste er i dag kl. 7:30. Så læser hun ellers op, afsted på arbejde. hvad der skal ske i dag. Den næste Sige på dansk kan også bruges til, hvis jeg nu for eksempel står et sted og ikke ved, hvordan jeg skal komme hjem. Så kan jeg spørge, hvordan kommer jeg hjem? Henter vejvisninger til hjem. Og så har den sådan set fundet turen hjem. Og den starter også automatisk efter lidt tid. Det er smart. Og det bliver endnu smartere, hvis man så har et smartwatch på armen. Og det er den, der ligesom kan fortælle vejen.